Sønderborg Slot under Museum Sønderjylland er fyldt med historiske malerier. Over 5 temaudsendelser lavede vi malerierne, formidlet af overinspektør Carsten Porskro Rasmussen og museumsinspektør René Rasmussen, fortælle dele af grænselandets historie. I denne tredje udsendelse om historiemalerier på Sønderborg Slot skal vi se på billeder fra 2. Slesvigske Krig 1864, og vi starter med Wilhelm Rosenstands maleri af en forpostfægtning. Treårskrigen var endt med en dansk sejr i 1850, og ved fredslutningen i London blev den danske helstat genoprettet. Det løste dog ikke det grundlæggende problem, nemlig at en betragtelig del af indbyggerne i den danske helstat ikke ønskede at tilhøre den. Der blev ført forhandlinger op igennem 50'erne for at få lavet en fælles forfatning for Danmark og hertugdømmerne. Det lykkedes ikke. Og den danske regering tog da det skridt at lave en ny forfatning, som udskilte Holsten og dermed knyttede Slesvig tættere til Danmark. Det var et brud med de fredsaftaler, der var indgået efter Treårskrigen, og det greb det tyske forbund med Preussen i spidsen som en anledning til at få løst det slesvigske spørgsmål med våbenmagt. Tyske forbundstropper, østrigere og preussere, rykkede ind i Holsten allerede i december, og i begyndelsen af februar 1864 rykkede preussere og østrigere ind i Slesvig sydfra. Den danske hær stod ved Dannevirke. Wilhelm Rosenstand har malet et billede af en dansk forpost. Han har ikke stedfæstet den. Det kunne være ved Dannevirke i februar 1864. I hvert fald ligger der sne. Og vi ser her en dansk forpost, som beskyder fjenden, som anes over i baggrunden. Vi ser mundingsglimt og krudtrøg fra hans gevær. Der fandt forskellige forpostfægtninger sted ved Mysunde mod preusserne, og i terrænet foran Dannevirke ved Kongshøj og ved Bustrup og ved Saxarmen ved den gamle Hedebyvold. Det er muligvis her, vi en forpostfægtning her, vi ser afbildet. Og Rosenstand, maleren, var selv med ved den lejlighed. Han var sekondløjtnant i det 20. infanteriregiment, som sammen med det 9. regiment udgjorde 8. brigade. Vi ser her, hvordan de danske soldater renser, lader deres geværer og affyrer dem. De danske tropper var udstyret med forladede geværer. De var solide geværer, som var meget driftssikre. Geværer, som bestemt ikke var underlegne over for fjendens geværer. Østrigerne havde også forladede geværer. Preusserne havde bagladede geværer. Og i kamp på åbent terræn gav det en fordel. Men den slags kampe var der faktisk ikke ret mange af i 2. Slesvigske Krig i 1864. Forpostfægtningen er ikke stedfæstet, men det er det her billede til gengæld. Det er også Wilhelm Rosenstand, der har malet billedet, og det er sted- og tidsfæstet til morgenen efter kampene ved Bustrup den 3. februar 1864. Vi ser her resultatet af det østrigske stormløb på de danske stillinger ved Saxarmen, altså ved den gamle Hedebyvold. Wilhelm Rosenstand deltog som sekondløjtnant i det 20. regiment og har malet sit indtryk af situationen, som han oplevede det dagen efter kampene. Østrigerne havde flere gange stormet de danske stillinger. De var kommet ganske tæt på volden, men var hver gang blevet drevet tilbage. Og en østriger var kommet så tæt på den gamle vold, at han lå ude foran. Og det er ham, der er afbildet her forrest i billedet. En meget udtryksfuldt billede af det afsjælede lægeme. Vi ser en ravn, der kredser over den døde østriger. Måske en hilsen til Odins ravne, som jo også er knyttet til døden på slagmarken. Vi er jo også tæt ved Hedeby, den gamle vikingehandelsby. I baggrunden ser vi 2 danske soldater. De er endnu ubesejrede på Dannevirke. Det er ganske få dage før, at den danske hær beslutter sig for at trække sig tilbage fra
dannevirkestillingen for at undgå omringningen, og så trække tilbage til flankestillingerne på Dybbøl og ved Fredericia. Rosenstand malede billedet, som blev udstillet på en kunstudstilling i allerede 1865. Og der så et andet medlem af 8. Brigade, nemlig fra 9. regiment, Wilhelm Dinesen, maleriet. Han havde deltaget som sekondløjtnant i 1864, den yngste officer i den danske hær, søn af krigshelten fra 3-årskrigen, A.V. Dinesen, artillerikaptajnen. Og han havde deltaget i samme kampe, han havde stået vagt den nat, hvor slagmarken havde været fyldt med østrigske lig, og han købte det her maleri som det første i sin samling. Så det er det her maleri, der knytter de to sekondløjtnanter fra hver sit regiment i 8. brigade sammen. Uset af østrigere og preussere trak den danske hær på næsten 40.000 mand sig nordpå. De forlod simpelthen dannevirkestillingen uden at finde opdagede det. Først over midnat opdagede østrigerne, at danskerne havde trukket sig væk og optog forfølgelsen. Det kom til en fægtning ved Sankelmark, hvor forfølgerne blev opholdt. Og den danske hærs hovedstyrke trak sig tilbage til Dybbøl, skarpt forfulgt af preusserne. Og det vi ser her, det er en scene fra den preussiske forfølgelse af den danske hær. Det er fra Nybøl på Sundeved. Og i baggrunden helt heromme bagved ser vi danske tropper på vej over mod Dybbøl. Vi har preussiske tropper, som har indtaget Nybøl med den preussiske øverstkommanderende prins Friedrich Karl her siddende i midten, omgivet af andre høje hære. Danskerne har afbrudt telegraflinjen. Vi ser telegraftrådene her, som er afbrudt. Og vi ser, hvordan civile flygter ind i Nybøl Kirke for at søge ly bag kirkens tykke mure. Det er en tysk kunstner, Kretschmer, der har malet maleriet her, og det viser så en anden vinkel på krigen end de danske malerier, som vi har flest af her i huset. Krigen i 1864 var en krig, som fulgte de retningslinjer, der var for krigsførelse mellem nationer. Preusserne kom som befriere, de opfattede sig selv som befriere af deres slesvig-holstenske brødre, og forsøgte at føre en så skånsom krig for civilbefolkningen som overhovedet muligt. Også danskerne kæmpede jo for fædrelandet og for landsmænd, så heller ikke de begik overgreb mod civilbefolkningen. Så det er en krig, som er helt usædvanligt skånsom over for de civile. Vi har naturligvis bombardementet af Sønderborg i begyndelsen af april 1864 som en undtagelse, men heller ikke her døde der mere end et par civile. Danskerne trak sig tilbage til flankestillingerne Fredericia og Dybbøl. Dybbøl var ikke så fugtindgydende et fæstningsværk som Dannevirke. Det var meget kortere, og dermed også lettere for den danske hær at bemande. Og det var frygtindgydende nok til, at den preussiske øverstkommanderende ikke havde mod på at storme det umiddelbart. Det skulle mørnes først ved artilleribeskydning. Så preusserne rekvirerede langtrækkende fæstningsskyts, som man installeret på brug af land på den anden side af Vemming Bund. Det var så langtrækkende, at det kunne skyde over Vemming Bund og ind i den danske dybbelstilling sydfra. Danskerne havde ikke kanoner, der var langtrækkende nok til at kunne svare igen på beskydningen, lige bortset fra de riflede forlade kanoner i skanse nummer 2. Så da kong Christian den 9. Besluttede sig for at aflægge de belejrede skanser et besøg i marts 1864, så var det selvfølgelig skanse 2, han valgte at besøge. Og Otto Bagge har malet det her monumentale maleri af kongens besøg i skanse 2 natten mellem den 22. og 23. marts 1864. Det er malet samtidig med
det andet store bakkemaleri af kongen på vej i krig i 1848 som chef for Hestgarden en sommerdag i den vundne krig. Her et maleri med en helt anden grundtone. Det er kongen på natligt besøg i en sønderskudt dansk skanse i en tabt krig. Vi ser kongen stående her med lyset på sig, omgivet af sine høje officerer, krigsministeren og overgeneral Gerlach osv., men hans opmærksomhed er rettet helt imod en såret mini-dansk soldat, som han taler med. Vi har beretningen om kongens besøg fra artilleriløjtnant Kastenskjold, som står over i venstre side af billedet ved sin kanon. Han har berettet om, hvordan kongen kom ind i skansen netop på et tidspunkt, hvor man forventede en preussisk granat. I løbet af dagen, der skød de preussiske granater de danske skanser i grus. Men om natten, der kom der kun ganske få granater, og de kom så regelmæssigt, at man næsten kunne stille uret efter dem. Og de ventede netop en granat, da kongen kom ind i skansen. Kommandanten for fodfolkene i skansen, Drastrup, orienterer kongen om situationen og siger, at vi venter en granat, og når der kommer et ildglimt over fra Broager Land, så har vi 13 sekunder til at søge ly, før granaten rammer. Men kongen lader som om, at han ikke hører ham, og i sin kvide farer Drastrup over til Kastenskjold og siger, kongen vil ikke vide af nogen dækning, og hvad skal vi gøre? Vi venter jo en granat. Og Kastenskjold svarer, at ja, der er jo ikke så meget at stille op. Hvis kongen ikke vil søge dækning, så må det jo gå, som det bedst kan. Og derfor så står alle officererne her rundt om kongen og meget spændt og venter på, at han skal blive færdig med at tale til den minisoldat. Bakkes hensigt med maleriet som det her er jo at vise, at kongen har ønsket at dele skæbne med sit folk, og han viser omsorg og bekymring for sine menige soldater, som til gengæld er travlt beskæftiget med, som man ser rundt omkring på billedet, at genopbygge, hvad preusserne har ødelagt i dagens løb. Så billedet, som er malet i 1888, er også en allegori over, hvordan det danske folk, med kongen i sin midte, er i færd med at genopbygge, hvad krigen har ødelagt. Den 18. april 1864 havde de preussiske kanoner blødgjort den danske stilling på Dybbøl tilstrækkeligt meget til, at man vågede et stormløb. Så kl. 10 om formiddagen gik preusserne til angreb. De stormede de danske skanser, og i løbet af ganske få minutter var de første skanser faldet. I løbet af en 20 minutters tid var de fleste af de angrebne danske skanser faldet. Lidt længere nede, halvvejs nede mod Sønderborg, der stod 8. brigade opstillet klar til at gå til modangreb. 8. brigade bestod af 2 regimenter. Det 9. regiment med den unge Wilhelm Dinesen og det 20. regiment, som Wilhelm Rosenstand havde tilhørt. Men han var ikke selv med ved den her lejlighed. Han var blevet forflyttet til Fyn af forskellige grunde. Men han har alligevel malet et monumentalt maleri af 8. brigades modstød. Det færdige maleri hænger på Frederiksborg Museet. Vi har hans skitse her på Sønderborg Slot, og motivet er jo velkendt. Vi ser, hvordan Vemming Bund i baggrunden, og hvordan den her blå masse af danske soldater, mere end 3.000 i alt, stormer frem for at stoppe preusserne. Det lykkedes også at kortvarigt opholde den preussiske fremrykning, men overmagten er så massiv, at 8. brigade går sin undergang i møde her. I løbet af en halv times tid, der er mere end halvdelen af de 3.000 mand, som brigaden omfatter, enten dræbt, såret eller taget til fange. Den 18. april 1864 bliver de danske tropper fordrevet fra det slesvigske fastland og må trække sig tilbage til Als. Den næste store begivenhed i 1864 finder sted på havet, og her var Danmark overlegen. Preusserne havde ikke nogen flåde af betydning. Danskerne
kunne hævde det absolutte søherredømme, navnlig i de indre danske farvande, men også i Nordsøen. De eneste, der havde en flåde, der kunne matche den danske, og som også var den overlegne, det var østrigerne. Men deres flåde lå helt nede i Adriaterhavet mellem det nuværende Jugoslavien og Italien. Så der var lang tid, før de kunne komme helt til Nordsøen. Men i begyndelsen af maj måned 1864 er en østrisk eskadre nået op i Nordsøen for at fordrive danskerne, som har anlagt en søblokade af de tyske Nordsøhavne, meget generende søblokade. Det kommer til et søslag mellem den østrigske eskadre og en dansk eskadre. Vi har fregatterne Niels Juel og Jylland, og så en mindre korvet Heimdal på dansk side. Og så det østrigske flagskib hedder Schwarzenberg. Det kommer til et søslag, som danskerne slipper heldigst fra. Schwarzenberg bliver flere gange skudt i brand, og tredje gang lykkes det ikke for dens besætning at slukke ilden, og den er nødt til at forlade slaglinjen og søge tilflugt ved den engelske ø Helgoland. Og det er det, vi ser her. Det er maleren Neumann, der har malet det øjeblik, hvor Schwarzenberg er nødt til at forlade kampen og søge tilflugt og flygte. Den bliver snart fuldt af resten af den østrigske Nordsø eskadre. Efter at være blevet repareret ved Helgoland, fortrækker østrigerne til Middelhavet igen, og Nordsøen er atter dansk domineret. Det får ikke den store betydning. Der er i mellemtiden indledt fredsforhandlinger i London. De bryder sammen, først og fremmest på dansk stædighed. Krigen bliver genoptaget. Det danske søherredømme, som man mener at kunne hævde i de indre danske farvande, bliver alvorligt udfordret, da preusserne viser sig at være i stand til at krydse Alsund og gå i land på Als. Kampen om Als i slutningen af juni 1864 bliver en dansk katastrofe. Als bliver erobret, og danskerne må indse, at hvis preusserne kan trodse det danske søherredømme og indtage Als, så er de også i stand til at indtage Fyn. Og hvad er der så tilbage? Man må genoptage fredsforhandlingerne, men denne gang under mere ugunstige betingelser, og det ender jo med, at Danmark bliver tvunget til at afstå begge hersedømmer, Slesvig og Holsten, helt ind til linjen lige syd for Kolding og Ribe. Det var de malerier om 1864, vi havde valgt at vise i denne udsendelse. Næste gang skal vi se billeder fra 1. verdenskrig.